I dette hus skal et usædvanligt eksperiment finde sted. Her mødes 3 mænd og 3 kvinder, som alle søger kærligheden. Jeg leder efter en kæreste. Min mor, hun siger jo selv, at er en pæn fyr, så... Den særlige udfordring er, at de skal date hinanden i kulsort mørke. Hvor er du henne? Wow, det her. De filmes med infrarøde kameraer, som ser alt, hvad deltagerne ikke ser. Skal den her vej? Skal mod venstre? De 6 singler leder efter svaret på, om kærligheden virkelig er blind. Så blev det lige til et kys eller 3. Det her er, hvad de ser. Det her er, hvad vi ser. Hvor kunne det være sjovt at kysse med en, man overhovedet ikke havde set. Efter en række dates skal de vælge den person, som de vil se i lyset. Så håber jeg bare ikke, at han bliver skuffet. Kan det afslørende lys ødelægge flere dages god kemi og spirende forelskelse? Langt væk fra det, jeg troede. Det passer slet ikke sammen. Okay. Vil de mødes igen ansigt til ansigt, eller vil de forlade deres partner? Jeg går og overvejer, om det er for overfladisk af mig at gå på grund af hans udseende. Det var slet ikke det, som jeg havde regnet med. Vi får at vide præcis, hvor meget udseendet betyder i Dating in the Dark. Mit navn er Henrik. Jeg er oprindelig fra Lolland og er flyttet til København, hvor jeg arbejder på Søllerød Kro som sommelier. Jeg leder efter en kæreste. Jeg føler, at jeg er klar til at komme i gang med livet. Det, der er sjovt ved det her mørke rum, det er jo, at alle stakes er off. Der er jo bare, det er jo lige på og hårdt. Mit navn er Peter, og jeg bor i Haderslev i Sønderjylland. Jeg arbejder til daglig som bagersvend. Jeg har faktisk været single i 8 år, og spørger mig ikke om hvorfor. Min mor, hun siger jo selv, at er en pæn fyr, så det må jeg tro efter, hvad hun siger. Ja, Henrik. Peter. Jeg tror måske ikke bare, at den rette, hun er bare ikke dukket op endnu. Ja, det er mig. Jeg hedder Stefan. Jeg bor i Gentofte. I øjeblikket cykler jeg rundt på en cykel og sælger økologiske sandwiches. Jeg har jo lidt den der overbevisning, at det, man søger, er man selv. Og hvis man ser sig selv i et spejl, iført patter og en lidt anden ansigt, så har man lidt den, jeg gerne vil have. Jeg hedder Pernille og studerer på TEGO i Herning til tekstilindkøber. Min drømmefyr er en, som vil noget med sit liv. Det behøver ikke at være en toppost, han stræber efter, men han skal bare vide, hvor han vil hen. Jeg hedder Maria, og jeg arbejder som lærer på en friskole. Jeg er ikke bleg for at indrømme, at jeg elsker at lege husmor. Hej. En drømmefyr for mig, det er en, der kan kommunikere. Det er en, der er lige så social og udadvendt, som jeg selv er. Jeg hedder Gry og arbejder som sælger. Jeg falder ikke for nogen bestemt type mænd. Bare jeg føler mig heldig, når jeg er sammen med den her person. Gry. Skål for pigerne i mørket. Ja, held og lykke. Det er blevet tid til det første møde i mørkerummet. Skål for nogle gode dage. Nu skal alle deltagerne samles og for første gang opleve at date, uden at kunne se. Der er ikke nogen. Okay, jeg tager små skridt. Har du fundet din sko? Nej, det er jeg ikke. Det er så mørkt, at du ikke kan se en hånd foran hovedet. Det er rigtig mørkt. Sort og en sort. Jeg glæder mig bare til at høre deres stemme. Ja. Hej. Hallo. Hej. Jeg tænker, hvor det bor henne, hvor den stol henne skal sidde ved. Det var det første, jeg tænkte. Det var sådan lidt, det var lidt surrealistisk at gå derind. Det er syret, det her seriøst. De sad bare det der piger, man vidste jo ikke rigtigt, hvor man skulle gå hen og det ene andet. Skal vi ikke bare starte med en præsentation? Jo. Jeg hedder Henrik, og jeg er sommelier. Det er sådan en, der render rundt og hjælper folk med at finde ud af, hvad for noget vin de skal have til deres mad. Okay, yes. Jeg hedder Peter, så er jeg bager. Og jeg går faktisk til rigtig mange koncerter. Det er kalder mig lidt en koncertnørd. Samtlige mine koncertbilletter, de hænger hjemme i en opslagstavle. Så. Okay. Jeg kan slet ikke have sådan meget sønderjysk dialekt. Det vil jeg aldrig kunne med. Jeg hedder Stefan. I øjeblikket, der kører jeg rundt på en cykel og sælger sådan nogle sandwich. Okay. Sådan nogle økologiske sandwich. Du aner ikke, hvad fanden. Smiler folk over det, du siger? Hvor er du henne i det her hierarki på 6 mennesker? Det er sjovt, synes jeg. Jeg hedder Pernille. Jeg er udlært i en dametøjsbutik, og nu studerer jeg tekstilindkøb. Det kræver rigtig meget arbejde og rejsetid og sådan noget. Så. Du er nok til at tage
et fast forhold, så hvis du rejser så meget, så? Jamen, det kræver meget. Af begge parter? Ja, det gør det. Bestemt. Okay. Jeg hedder Maria. Jeg er skolelærer på en friskole. Ja, og så er jeg rigtig meget musiknørd. Jeg er sådan en, der samler på vinyler, går til mange koncerter, og kan ikke forestille mig at gå en dag uden at høre musik. Hvad er det sidste koncert, du har været til? Den sidste koncert, jeg har været til, det var Mew. Det er jo helt fantastisk. Yes, og... Den har jeg set 2 gange. Jeg sad jo så lidt og skubbede til Henrik der, da Maria hun fortalte om hendes vinylsamlinger, og hun elsker at gå til koncerter og så tænkte jeg, det er jo lige det, hvad jeg interesserer mig for, så det kan jo ikke... Så der må være et eller andet der. Jeg hedder også Pernille, men Pernille Gry, så I kalder mig bare Gry, siden vi er 2 i dag. Til daglig så er jeg sælger. Ellers så har jeg læst til kosmetiker og massør og fitnessinstruktør. Så det var sådan hurtigt. Det gik sgu. Det var ret vildt at gå ind i det mørke rum der. Og... Speciel oplevelse? Ja. Jeg har et helt klart billede af, hvordan de ser ud. Det har jeg også. Det har jeg faktisk også lidt. Det har jeg også. Specielt ham der i midten der. Ja. Du skal matches med bageren, det tror jeg. Nej, det er ved Gud. Det tror jeg ikke. Det er sådan, min mor ville synes, jeg skulle matche med. Deltagerne får nu en ledetråd, der fortæller dem lidt mere om, hvem de har mødt i mørket. Ved at kigge i hinandens toilettasker, kan de måske få en idé om de andres stil og smag. Henrik. Den er tung. Rigtig tung. Stopfyldt. Håndcreme. Han handler i bodyshoppen. Ja. Øj, det var sådan en, det hurtigt. Det er nice. Det går hurtigt væk. Den er god, den her. Ja, men den den var sådan vild. Det kan jeg godt lide. Ja. Læbestift! Nej, det er concealer. Nej. Okay. Ej, der er meget. Han er fyldt. Rodes og sindssygt meget power på. Den er også meget god. Jeg kunne lugte ham derinde. Det kunne jeg også. Virkelig gennem. Masser af parfume på. Dyr og meget billig. Det er meget sjovt. Det er Føtex, og så er det Og den er også meget billig. Ja. Ja, jeg skal... Du skal lukke den for helvede, chef. Ja. Er den der? Nej. Du er fuld. Du har selv lukket øjnene, jo. Efter gruppedaten og ledetråden kender deltagerne lidt mere til hinanden. Nu skal de hver især vælge en person af det modsatte køn, som de vil invitere på den første individuelle date. Stefan har valgt at invitere Gry. Hej. Halløj. Hvor er du henne? Der. Ja. Hvad sidder vi på? Der er en sofa her. Du skal ikke sætte dig ned her. Er der en sofa? Der sidder... Nej. Ej, er der flere mennesker? Nej, det er der. Der er kun mig. Jeg har kun 2 fødder. Ja. Pas på. Hej, Gry. Så. Hej, Stefan. Hvad så? Hej. Hvad så? Ja, hvad så, mand? Spiller du på nogle instrumenter? Det bliver jeg nødt til at spørge om. Jamen, det gør jeg. Ja? Jeg spiller guitar og har været forsanger. Er det rigtigt? Og... Har du ikke taget din guitar med? Ja, det har jeg faktisk ikke, nej. Nej. Han virker som en rigtig sød fyr, men det er utrolig svært at komme så hurtigt ind på et menneske. Kæft, tiden den går bare alt for hurtigt. Man kan overhovedet ikke nå at snakke sammen. Kan du lige have en kram her? Så sætter jeg mig igen. Ja, hvis jeg ved, hvor hen. Det er hyggeligt at møde dig. Og i lige måde. Kan du komme ud? Det ved jeg sgu ikke. Kan jeg ikke få noget assistance her? Altså, der bliver ved med at være sådan. Skal jeg den her vej? Skal jeg mod venstre? Det er den plan D. Ja. Ja, godt. Hej, Gry. Hej. Det var et skide hyggeligt date et eller andet sted, ikke? Men der var ikke rigtigt det der. Der var ikke rigtig noget. Der var ikke noget. Anemono i luften, eller hvad? Han virker som en sød fyr. Men ikke noget helt vildt, altså. Peter synes Maria var mest interessant på gruppedaten og har inviteret hende til den første date. Grunden til, at jeg valgte Maria ud fra en gruppedate, det var, at hun brændte bare for det musik. Jeg har aldrig nogensinde mødt en kvinde, der samler vinyl. Det er sådan lidt atypisk, men det er noget, det er jeg ikke så tit, man hører kvinder samle og vinylplader. Nej, det er det ikke, men altså, det er noget, der betyder rigtig meget for mig. Nu hører jeg sådan meget sådan mærkeligt, altså forskellige mærkeligt. Jeg synes, det er sådan lidt sjovt og eksperimenteret lidt sådan. Ja. Sådan en som for eksempel Bjørk, altså. Ja, den har jeg det lidt svært med. Altså, jeg prøver. Det tager meget tid, og det er ikke lige noget, der blev forelsket i sådan noget. Ja. Og første lytår, der var en god kemi, og
Ja, vi brændte jo begge for det der musik, som vi snakkede en del om. Hej. Han var ikke lige min kop te, må jeg sige. Det gik ikke så godt. Nej. Er han fuldstændig udelukket så, eller skal han have en chance mere? Nej, han er udelukket. For mit vedkommende. Var det en keeper? Ja, altså det er jo... Hvis hun insisterer jo at komme date igen, Så rykker du. skulle man da være svin, hvis man sagde nej i hvert fald. Så det var det. Pernille har inviteret Stefan til en date for at se, om der er kemi. Jeg har valgt at gå på date med Stefan, fordi jeg synes, han virkede som et behageligt menneske. En, der hviler i sig selv. Hej. Ja, hej. Hvad har du ellers? Har du nogle hobbyer eller noget? Nej, jeg har ikke sådan nogle hobbyer. Jeg går enormt meget op i tøj og mode, og det er også derfor, jeg har det studie, jeg har. Jeg synes, det er spændende. Nu skal jeg i praktik ved Benedikte Utzon. Hun laver meget pels og læder og sådan noget, og det bliver produceret i Indien og Kina. Okay. Altså, jeg har ikke så skide meget til års for pels og sådan noget, men selvfølgelig, for det arbejde, det er fint jo, altså, men det er jo ikke dig, der... Nej. Du skal jo også have et arbejde, så ja, det er jo... Ja, selvfølgelig skal ting, altså dyr og mennesker skal behandles ordentligt. Jeg synes, min og Stefans kemi var... Det var ikke fantastisk. Vi gik forkert af hinanden, tror jeg. Og kæft, hvor dejligt, eller et sted. Hvad var det, der var så godt? Jamen, du ved, det der med, at man ikke... du ved, altså, man vil ikke have, ligesom, at personen går. Efter at have kigget i Henriks toilettaske, var Gry ikke i tvivl om, at det var ham, hun ville se på en date. Jeg valgte at gå på date med Henrik. Vi fik jo de her toiletsager fra dem, og han havde en masse ting, som viste, at han gik op i ham selv, og hvordan han ser ud. Du er lidt højere end mig, sådan. Ja. Kan I mærke her? Hun lige komme ind. Det er sådan rimelig godt, hva'? Det er meget god højde, meget god specs. Jeg fik slet ikke fat i håret her. Det er langt. Det er langt. Det er rigtig langt. Nice. Jeg mærker lige lidt mere, nu er du i gang. Går du med smykker? Nej, jeg går ikke med smykker. Jeg går med min store fascination af, hvad kan man sige, hvis mænd skal have smykker på, så er det ure. Og det går jeg også lidt op i. Ja. Og har noget af, hvad kan man sige, sådan lidt dyre isenkram i den forstand. Du er sådan meget sådan, at det skal sgu være i orden med alle de der mærkesager og sådan noget. Ja, jeg kan godt lide, at jeg hader at gøre ting. Jeg kan ikke fordrage, at jeg skal gøre ting 2 gange. Og så er jeg ligeglad, hvad det koster. Ja, det er. Og så? Så har jeg været en tur ned sammen med Gry. Det var fantastisk. Hun er fandme sød. Henrik virker som en rigtig sød fyr. Og vi grinte en masse. Top notch, mand. Det var en keeper. Den kunne jeg godt finde på at køre videre på. Populær Henrik har modtaget endnu en invitation til en date. Denne gang fra Maria. Du har fået en masse dates. Ja. Ja. Jeg har været heldig. Du har været heldig. Fantastisk. Det kan jeg godt lide. Ja, så får du lov at møde alle. Det må være rimelig smart. Det er plus, må jeg mærke. Hvad? Altså ansigt, hår. Okay, men jeg har sådan en ting med, at jeg er sådan, altså normalt så er jeg ikke så vild med folk mærker mig i ansigtet. Okay, det er så meget tillidssag, men det er okay, du gør det. Du skal bare ikke prikke mig i øjnene eller sådan noget, okay? Okay, ellers så lader jeg meget være. Nej, det er okay, Okay. bare sådan. Henrik fik lov at røre mit ansigt, og det er der ikke mange, der får lov til. Det er noget, jeg sådan generelt skal have enormt stor tillid til en person, før de får lov til det. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det er bare sådan en ting for mig, det er meget intimt. Undskyld, hvis jeg har lidt kolde hænder, men det er jo sådan, det er jo rimelig, at man er så bange og klamme hænder og alt det der. Fantastisk. Tak. Og det var ikke slemt. Nej. Det var faktisk okay. Det kunne jeg godt, ja. Okay. Det kunne du godt vente til. Nej, det var faktisk okay. Det var fint nok, ja. Perfekt. Maria er en rigtig, rigtig, rigtig dejlig pige. Det var en fantastisk date. Vi havde nogle små øjeblikke sammen. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg synes bare, at den der dialekt er mega charmerende. Altså, det ved jeg ikke, hvad der sker. Men det ved jeg ikke. Der er et eller andet med det der sydpå. Det fungerer bare for mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men ja. Så kan jeg ikke andet end sige tak. Ja, men det er også et kompliment, så det kan du bare tage til dig. Det var fantastisk. Hun er fandme også sød. Hun er dejlig, udadvendt, varm. Mega charmerende, tror jeg. Sådan en rigtig naturlig pige. Vi kom okay tæt på hinanden. Af en første date at være. Så det er positivt. Det er sgu godt at høre. Det var måske også en keeper. Vil du se ham igen? Det tror jeg helt sikkert. Ja. Henrik skal på endnu en date. Han har nemlig selv inviteret Pernille. Nej, jeg vil lige høre, hvad du er for en. Ja. Jamen altså, jeg tror sådan personligt er meget
åben og meget kærlig. Og det mangler jeg lidt en at være overfor. Jeg er det overfor mine veninder, men man får ikke sådan det samme igen. Nej. Så ja. Ja, så det... Ja. Ja. Pernille, det var den, der sagde mig mindst af de tre. Der var ikke den samme gnist, der var ikke den samme lege. Nå, man bliver nødt til, så der var lige Ray Charles-tricket. Har du hørt det? Nej. Den der, han var jo blind, så når pigerne kom op til ham, så tog han den på håndledet, så kunne du mærke, hvad de er for nogen. Okay. Det ved jeg ikke. Hvad Det kan er jeg jo jeg ikke så finde ud af. Det kan jeg jo ikke finde ud af. Dårligt. Nå. Ja. Ej, skulle prøve. Gode undskyldninger for at få lov til at røre, ikke? Det er jo det. Ja. Godt set, godt set. Ja. Ja. Det var ikke sådan intenst og frækt og lækkert. Det gik rigtig godt. Okay. Det synes jeg. Rigtig sød. Vi svingede og grinede sammen. Spændende. Det kunne godt være et match. Men har du så lyst til at se ham igen? Det lyder jo lidt sådan. Jo, det tror jeg helt bestemt. Der skal arbejdes med jo det, hvis det skulle ske. Det skal der. Det er op ad bakke. De 6 singler har nu været på en date efter eget valg. Men gennem omfattende spørgeskemaer og interviews er de blevet matchet med den person, de passer særligt godt med. Jeg drømte om vores match i nat. Jeg drømte mit, det var Peter. Jeg er sikker på, at Stefan han er mit match. Jeg tror, Desværre, det er Peter. jeg tror mit det er Henrik, så det passer jo meget fint. Jeg har vel været vores favorit, har vi ikke det? Så. Det ved jeg ikke, om der er favoritter allerede. Nu skal de 3 kvinder og 3 mænd have at vide, hvem deres match er, og dermed hvem de skal mødes med på næste date. Det er Peter. Det tror jeg også. Du fik Henrik. Okay. Og den havde jeg ikke luret. Nej, det havde jeg heller ikke selv. Hvad sagde Det Nå. Kom nu med den. Pernille. Hold da kæft, mand. Det er... Det er jo fuldkommen omvendt. Det er jo den omvendte verden, det her, måske. Okay, du har drømt et match. Det synes jeg er rimelig vildt. Og så må ikke, der står Gry. Lurer mig ikke, om der står... Må ikke. Det vidste jeg godt. Jeg vidste det bare. Du har sagt det hele tiden. Pernille, det var hente en kort, var det ikke det? Jo, det tror jeg. Jo, men det er det. Jeg var lidt lun på Henrik. Ja. Men så tog du ham. Ej, jeg har ikke taget nogen. Da jeg så, der stod Peter, der tænkte jeg, hvorfor det? Jeg blev utrolig nysgerrig over at finde ud af, hvorfor det er, vi to vi passer sammen. Hvad så ude for mine toilettersvær? Hvad tænkte du der, hvis du skulle være... Vi skal lige have noget af vejen. Den der dækstift. Ja, Hvad er den til? det kan jo være, at man skal skynde sig i byen, du ved, og så skraber den rører lige over et eller andet sted, ikke? Og så... Jeg må ærligt indrømme, at drenge og make-up, det synes jeg bare ikke, det går. Jamen, jeg er sådan heller ikke make-up, det er bare lige en dækstift. Hvad hedder det? Jeg fik et indtryk af, at du gerne ville have sådan børn og... Nej, så har du måske fået forkert indtryk. Okay. Børn, det er ikke sige, at jeg har i tankerne, det har jeg slet ikke. Ikke nu, føler man, jeg har en masse ting, man vil ud og opleve i verden, måske inden man får børn og det. Det er det med, for mig der er det meget vigtigt, at jeg lige får styr på min karriere og sådan. Ja, det kan jeg godt se. Gang i den. Ja. Hvad så? Der var et smil på. Ja. Ja. Jeg synes, han var rigtig sød. Ja. Ja. Der var ikke så meget at snakke om musik, men jeg synes, vi gik lidt med til sagens kerne. Se med efter pausen. Kysser du hende? Det skal vi lige høre. Det gjorde jeg heller ikke. Hvis det, du fisker efter, er et kys. Maria 4 år. Nu skal man afsløre, så det er meget voldsomt. Hvis han er super lækker, kan det godt være, at jeg gerne vil give ham en chance. De 6 singler har datet i totalt mørke og dermed kun kunne lytte til hinanden Så jeg bager. Jeg kan slet ikke have sådan meget sønderjysk dialekt. og føle sig frem. Henrik fik lov at røre mit ansigt, og det er der ikke mange, der får lov til. De leder alle efter en kæreste og søger svar på det ældgamle spørgsmål. Er kærligheden blind? Han virker som en sød fyr. Snart venter afsløringen i Dating in the Dark. Alle 6 deltagere har allerede været på en date efter eget valg. Men der er en person blandt de øvrige singler, som de matcher særligt godt med. Gry og Stefan er hinandens match. De har allerede været på en date, og nu skal de ses igen. Skal vi spille lidt til hinanden? Det vil vi godt prøve. Okay, der var en bold i hvert Og nu fald. bliver det meget svært at finde den igen. Ja, Det er det, lidt. der er det sjove ved det. Så går vi lige pludselig ind i et eller andet jo. Næsten. Ej, jo, jeg havde den lige. Nu skubbede jeg til den. Ej, den var her lige. Det er jo umuligt. Den finder vi ikke igen. Det var faktisk meningen. Hvis ikke de havde det der... Prøv lige at sige noget. Hallo? Prøv lige igen. Bliv ved. Hallo? Hallo? Jeg ramte dig. Nice. Ja.
så skulle vi spille i det der mørke rum, og det var ret sjovt. Altså, jeg er ved at sætte mig ned igen lige nu. Ja, okay. Men jeg vil også gerne tale lidt med ham, så jeg kottede måske lejen lidt hurtigt. Jeg var glad for, at det var dig. Det er helt vildt sjovt, fordi helt fra starten af, jeg vidste, du ville blive mit match. Jeg vidste det. Hvorfor inviterede du mig så ikke? Jamen, det var fordi, at først så troede jeg, sådan, du var fra Køge, sådan lidt smart-agtig. Så synes jeg måske mere, at du er sådan, og det der er, at du cykler rundt, og så tænker jeg sådan lidt mere flippet, hippie, et eller andet. Det gik fint. Der kunne godt være noget. Kysser du hende? Det skal vi lige høre. Det gjorde jeg heller ikke, og det er stadig heller ikke noget, jeg havde lyst til at gøre. Det kunne godt være, at kemien var der, og du bare... Det er rigtigt, men nej. Det sidste par på matchdate er Maria og vineksperten Henrik. Jeg er rigtig glad for, at Henrik er mit match. Fordi det er jo også ham, jeg synes bedst om, umiddelbart, ikke? Der skal skrues op for charmen, og så skal jeg lidt god champagne med. Ej, det synes jeg er et rigtig godt træk. Det er godt. Jeg ved ikke, om hun var imponeret, men hun kunne i hvert fald godt lide mit champagnevand. Så har jeg jo sådan en ting, og det er måske lidt sådan... Jeg er meget sådan... For mig er det meget vigtigt, at der er kyssekemi. Ja. Og det er det meget, meget vigtigt for mig, fordi det er sådan lidt, det betyder meget for mig, ikke? Og nu mumler jeg igen, fordi at jeg er helt nervøs, så jeg har det sådan lidt, jeg kan ikke finde ud af, om man kan, nej, okay, nej, ja. Du må lige slappe af. Helt roligt. Jeg ved det godt. Ej, var det, ja. Men hvis det, du fisker efter, er et kys, så vil jeg da ikke være bleg for det. Okay. Maria 4 år. Okay. Det kan jeg godt lide. Kysset igen? Ja. Så det var et godt match. Det var det. Du har ingen problem med at finde munden i mørket, så... Nej, der var lidt famlen. Det sker. Du starter op på kind, og så kører du hele vejen. Og der var lidt hjertebanken, og... Det var der. Det var der masser af. De 6 singler inviterer hinanden til endnu en runde dates. Det første par, der skal mødes igen, er Peter og Pernille. Og Peter har lagt en plan. Jeg vil måske sådan spørge forsigtigt ind til et lille sødt kys, måske. Så man kan jo højst få et nej. Hej. Der var du. Vi skal lege. Yes. Jeg har taget en kur og nogle bolde med. Taberen skal gøre noget ret for den anden. Ja. Nu står den der. Den rammer også i kuren. Plejer mænd altid at gøre. De kaster altid for hårdt. Nej. Det var jo ikke særlig heldigt, jo. Hvad siger du til lidt skuldermassage eller lidt eller andet? Jeg er jo bager, så jeg kan noget med mine hænder, jo. Så sådan noget som for eksempel, nu ved jeg ikke, hvad man skal spørge sådan direkte eller sådan. Men altså, sådan noget som kys, det er vel... Nu vil ikke være noget påtræk, noget sådan, men det er vel lidt vigtigt i et forhold eller sådan. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det. Hvis du vil gerne kysse mig. Ja, jeg vil godt prøve. Altså, jeg vil ikke presse over, hvis du ikke har lyst. Så kan man sætte nogle flere billeder på sådan det hele. Ja. Ja, så blev det lige til et kys eller 3. Det var faktisk, jeg fik Amos-pilen sendt afsted. Jeg ved ikke, om der var sommerfugle i luften, men der var måske der var lidt anemoner i luften. Det var et rigtig godt kys. Det var det. Men det var lidt akavet. Ej, anemoner, det er skide blomster, ikke det? Henrik og Maria opnåede en fin kontakt på deres forrige date, hvor Henrik havde held med en flaske årgangschampagne. Goddag. Hej igen. Nu prøver han at gentage succesen med en flaske god rødvin. Kom på det. Jamen, skål. Ja. Den kunne godt have været dekanteret, fordi så ville den tabe lidt af de her, man kalder det for tanniner, det her sådan, der tørrer sådan lidt ud i munden. Det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Stor plus ved, at Maria er glad for vin. Hvis det bliver hende og mig, så skal jeg åbne en helt ny vinverden for hende.
Det lyder da, som om vi har forfærdeligt meget til fælles. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg også godt. Perfekt. Jeg må godt vente til det. Den er 100% nu. Der er ikke så meget at gøre. Jeg bliver sådan lidt teenage-forfjamsket, kan jeg godt mærke. Det er faktisk lidt underligt, sådan lidt fnis. Jeg synes, han er dejlig. Stefan og Gry har også valgt at gå på endnu en date, for at lære lidt mere om hinanden. Din sidste kæreste, altså hvor lang tid siden er det? Det var i sommers, men han boede i London. Det var ikke sådan helt vildt seriøst. Så hvad med dig? Det var 5 år siden. Ja, så var der lige en måned for de der 4 måneders tid siden. Nå, okay. Der blev sådan noget med tang i mit hoved, i de tanker, jeg havde i mit hoved. Sådan noget med, hvor kunne det være sjovt at kysse med en, man overhovedet ikke havde set. Jamen, skal vi lige prøve? Og så var det det, selvom jeg er meget tilbageholdende og sådan noget. Skal vi gøre en hemmelighed, som vi ikke må sige til andre? Hvad er det så? Det er det her. Nej, det skal vi ikke. Skal ikke? Ikke lige nu. Ikke nu? Okay. Det havde jeg mig selv, men det var sådan... Det er jeg ked af, men... Jeg er skidt, det er fint. Det er godt. Vi ses, ikke også? Jeg synes, at Stefan var meget svær at komme ind til, så derfor undrede det mig også, at han prøvede på, at vi skulle kysse. Det hænger slet ikke sammen. Det havde jeg slet ikke lyst til. De her skide gutter, jeg bor sammen med, de har altså lavet en smule stemning, som så gjorde, at jeg spurgte hende, om ikke det kunne være fint nok at kysse. Og det sagde hun så nej tak til. Jeg håber ikke, hun har taget det forkert på nogen måde. Men jeg håber, jeg kan gøre det godt igen. Jeg er ikke ked af det, men jeg vil sige, at jeg er lidt skuffet, fordi at jeg håbede, at det kunne være noget. Men afsløringens øjeblik nærmer sig, hvor deltagerne for første gang skal se hinanden. Hej Gry, jeg er lidt berørt over det, der skete sidst. Inden da venter den sidste date og dermed også deres sidste chance for at komme tættere på hinanden i mørket, hvor udseendet stadig ikke spiller nogen rolle. Efter sit klodsede forsøg på at kysse Gry, håber Stefan på, at hun alligevel vil møde ham til endnu en date. Nu har jeg fået en invitation fra Stefan, og jeg har besluttet mig for at give ham en chance mere. Wow, det her. Hvor skal jeg så hen? Her, pas, der. Den vej, okay. Ja, den vej, godt. Hvordan synes du så egentlig, de her dates er gået? Udover de sidste 10 sekunder sidste, ikke? Giv mig lige din hånd. Ja. Jeg synes umiddelbart, at vi er meget ens. Sådan. Ja. Og der er rigtig mange af de ting om dig, som jeg godt kan lide, men jeg synes bare, du har virket sådan meget lukket. Ja. Det har jeg hørt før. Så var det bare mærkeligt for mig lige pludselig at skulle, hvis vi skulle til at kysse og sådan noget, ikke? Det var også meget klodset, det var meget lidt dumt, det man måske gøre. Nej, det synes jeg ikke, for det var slet ikke for at afvise dig, men det var jeg bare ikke klar til. Altså. Det skal du ikke tro, at jeg føler. Det gik fint. Okay. Han åbnede sig meget mere og fortalte lidt om, hvem han var. Vi fik lukket meget mere op, og også det med at røre lidt med hinanden og sådan noget forskellige. Hold i hånd og sådan noget. Men ja, vi rørte ved hinanden, og han havde en bedre krop, end jeg havde troet. Peter og Pernille har også valgt at mødes til den sidste date i mørket. Da jeg skudt Amors piler, har han nok ramt skydeskiven. Han har nok ikke helt ramt ved siden af. Jeg kan godt være lidt bange for, at Peter han går for hurtigt frem for mig. Dejligt at sidde her, synes jeg. Jeg tror, at Peter han føler lidt mere for mig, end jeg gør for ham, sådan som det er lige nu. Men der er stadigvæk sådan nogle brikker, der mangler at komme på plads, synes jeg. Altså, jeg matcher rigtig godt med Maria. Men sidste date her, der skal jeg jo se, om jeg kan holde stimen kørende. Jeg begynder at blive en smule, ikke bange, men nervøs igen på den måde, at nu er det hele ved at slutte, og det er sådan meget, nu skal man afsløre os, og
det er meget voldsomt lige pludselig, ikke? Jeg tror sagtens, jeg kunne blive forelsket i Maria. Så nu skal du bare se ham. Det er jeg mega nervøs over. Det er helt vildt, altså. Afsløringen nærmer sig, men før de hver især skal se deres udvalgte partner i lyset, får deltagerne besøg af en professionel portrættegner. Så skal vi tegne Stefan. Nu skal de med tegnerens hjælp forsøge at sætte ansigt på den person, de er kommet tæt på i mørket gennem de seneste dage. Skandinavisk udseende, lys. Han er sådan lidt drenget. Han er ikke sådan en rigtig mand. Næsen er ret altså lige. Det er ikke så langt til siderne. Han har sådan rimelig brede læber. Så det var sådan lidt kruset. Det begynder at ligne lidt hen, jeg har haft lidt kørende med. Helt vildt spændende. Det ligner sgu da meget godt. Mangler bare lidt mere skæg, sådan. Du ligner lidt en konfirmand, det billede, der mangler. Ja, okay. Jeg skal ikke stå ved den her, hun ikke... Hun har da kysset dig flere gange, så hun har videt, du har skæg. Okay, jeg er lyshåret. Det er jeg så ikke. Okay. Det er ikke helt ved siden af. Du er blevet en skandinavisk pige i hvert fald. Ja. Det ligner sgu da... Den er ved siden af der. Det ligner sgu da meget. Ja, det er ikke helt frisyren, det. Jo, det passer jo godt. Det er rimelig rodet, det. Ja. Brunhåret. Ja. Og tyk i håret. Og rødhåret-agtigt. Ja. Ej, der... Den er lidt feminin, er det ikke det? Hvis du synes, jeg ligner en konfirmand... Undskyld, jeg trækker de ord i mig. Du ligner en konfirmand. Det trækker i mig. Det ligner meget. Men du ligner, at ansigtsformen passer. Og der er rødt i håret. Se med efter pausen. Der bliver jeg helt sikkert overrasket. Man var der en kæmpe stor løgnhals, hvis man vil sige, at det ydre, det betyder ikke noget. Da jeg stod og ventede, der var jeg rigtig nervøs. Det jeg lige så, det var slet ikke det, som jeg havde regnet med. 6 singler har fundet hinanden på dates, der er foregået i kulsort mørke. Ja, så blev det lige til et kys eller 3. Der er opstået følelser, som alene er baseret på kemi og personlighed. Jeg tror sagtens, jeg kunne blive forelsket i Maria. Jeg synes, han er dejlig. Men nu skal lyset tændes, og det vil vise sig, om ægte kærlighed virkelig er blind i Dating in the Dark. Deltagerne gør sig klar til lyset. Alle 3 par har valgt at møde hinanden til afsløringen, hvor de for første gang skal se den, de har datet gennem de sidste dage. Man var der en kæmpe stor løgnhals, hvis man vil sige, at det ydre, det betyder ikke noget. Selvfølgelig går man efter det ydre, men altså, det ændrer det her. Det har en næsten lige så stor del, vil jeg sige. Spørgsmålet er, om de følelser, hver deltager har udviklet, kan holde til, at lyset bliver tændt, eller om udseendet alligevel vil spille den afgørende rolle. Jeg kan godt være lidt nervøs for, at Peter han ikke har et glimt i øjet, som jeg kan falde for. Fordi det har jeg savnet rigtig meget inde i mørkelokalet. De første par, der skal se hinanden, er Henrik og Maria. I mørkerummet må parerne ikke tale med hinanden under afsløringen. Lyset tændes over en deltager ad gangen, og han eller hun kan ikke se sin partners reaktion. Da jeg stod i det mørke, der tror jeg, at hvis jeg havde haft en pulsmåler på, så havde den gået off-chart, hvad der er menneskeligt muligt. Det var helt vanvittigt. Når Henrik ser mig, så håber jeg bare ikke, at han bliver skuffet, og så håber jeg, at han måske synes, at det er fint nok, at jeg har mørkt hår og ikke lyst. Halløj. Hej. Ej, hvor var det vildt underligt, altså. Han så meget sød ud. Okay. Det tror jeg faktisk om, han var meget sød. Ja, så vi skal på date i den virkelige verden. Nu må vi se. Det var da fuldstændig ved siden af, hvad jeg havde tegnet ned. Det var helt sindssygt. Og så var der en ting, der irriterede mig fuldstændig. Og det var, hun stod og kiggede sådan skråt op og væk. Og hun smilte slet ikke. Jeg håber på, at når jeg ser hans ansigt, at jeg så kan få den der sud i maven, som jeg måske mangler lidt efter vores mørke dates. Jeg var rimelig spændt, da jeg stod i mørket
Jeg kan ikke lige mindes, at jeg har prøvet noget lignende, efter man nu har gået så grueligt meget igennem de sidste par dage. Det var lidt spændende. Det var overhovedet ikke det, jeg havde forestillet mig. Han var meget pæn. Okay. Det var meget positivt. Hvis jeg havde set ham på gaden, havde jeg ikke tænkt, at han havde den stemme og den accent. Nej. På ingen måde. Okay, så det er sådan 2 separate ting. Du kan ikke sætte det sammen? Ja, det passer slet ikke sammen. Okay. Så jeg vil ikke sige, at jeg er mega skuffet, altså. Lidt skuffet blev man, hvis det ikke helt lever op til de forventninger, som man måske har i forestillet sig om Pernille der. Når lyset tændes der bliver jeg helt sikkert overrasket. Det tror jeg ikke, jeg kan så tvivl om. Lige nu har jeg det sådan med Stefan, at hvis han er super lækker, så kan det godt være, at jeg gerne vil give ham en chance. Langt væk fra det, jeg troede. Ja. Faktisk. Han var bare intetsigende. Han havde en stribet trøje på, store støvler og ikke særlig pænt tøj. Passer han på det tegning, eller? Nej. Overhovedet ikke. Nej. Parerne har nu endelig set hinanden. Hvis de vil fortsætte med at date, skal de mødes her i gangen. Hvis ikke, forlader de huset alene. Har afsløringen fået nogen til at ændre mening? Er kærligheden blind? Eller forsvandt forelskelsen, da lyset blev tændt? Jeg er forholdsvis afklaret med min beslutning. Det skal jeg ikke have noget tvivl om. Stefan har valgt at se Gry igen, og venter som den første på gangen. Enten vil Gry komme ud til ham af døren her, eller også vil han se hende forlade huset, og ham gennem døren her. Jeg vil gerne vente på, hvad hun vil. Det er meget sjovt at bygge videre på, hvis der endelig er noget fra hendes side. Vi har i hvert fald meget til fælles, og vi kan i hvert fald godt sammen. Jeg går og overvejer, om det er for overfladisk af mig at forlade Stefan på grund af hans udseende. Hvis jeg skulle se Stefan igen, skulle det være på grund af, at vi har mange fælles træk. Egentlig virker vi meget ens, har de samme interesser umiddelbart. Jeg har valgt ikke at se Stefan igen, fordi at vi aldrig rigtig har haft den store kemi. Så det hele sammenlagt med, at han heller ikke er min type, så synes jeg, at det var mest fornuftigt. Da jeg ser hende gå der udenfor, jeg har let set den komme i og med, hun ved sikkert ikke, hvor hun har haft mig i og med. Vi har haft 2 lidt akavede dates. Jeg tror ikke, at jeg ville have sorteret Stefan fra på grund af hans udseende, hvis at kemien havde været rigtig god. Så havde jeg givet det en chance. Det mørke rum har lært mig at være lidt mere åben for nye personer i ens liv. Det har givet mig rigtig meget at tænke over. Da Pernille så Peter i lyset, blev hendes følelser for alvor tændt. Nu håber hun, at han vil mødes med hende igen. Da jeg stod og ventede, så tænkte jeg lidt på de samtaler, vi har haft. Jeg synes, vi var kommet rimelig tæt på hinanden, men der var et stykke vej nu. Så jeg håbede på, at han kom. Jeg har tænkt en del over det, der er sket, og synes ikke helt mine forventninger til Pernille, de levede op til det, som jeg måske havde håbet eller drømt om.
Hej. Nå. Hej. Jeg blev lettet, da han kom ud til mig, og han havde et bredt smil, så jeg var rigtig glad for at se ham. Jeg er glad for, at du står her. Det er. Så du ikke pakkede din kuffert og gik. Så. Ja. Vi har alligevel haft en del intime ting inde i rum, hvor vi har kysset og fortalt hinanden nogle tæt ting og kommet rimelig tæt på hinanden af det. Derfor så valgte jeg at gå op for at se, om hun stod deroppe. Hvis jeg havde mødt Peter i byen, så havde jeg smilt meget bredt til ham, for jeg synes, han er en flot fyr. Da jeg så Pernille oppe i rummet op, der blev jeg da glad. Hvis man glæder sig til at skal date en pige, så må det fordi, der har været godt de andre gange, og man synes, der er måske noget at bygge videre over. Så det glæder mig helt sikkert til. Efter nogle hede dates i mørket, er Maria ikke i tvivl om, at hun gerne vil se Henrik igen. Jeg har besluttet mig for at mødes med Henrik, fordi at vores kemi på datesene har været rigtig god. Da jeg stod og ventede, der var jeg rigtig nervøs. Altså, min mave var underlig, og jeg var sådan lidt svimmel og sådan. Jeg tænkte i løbet af natten, om jeg skulle gå op og mødes med Maria. For det jeg lige så kort glimt af, da lyset blev tændt, det var slet ikke det, som jeg havde regnet med. Jeg var glad for, at døren gik op, og han ligesom, fordi det viste jo, at han trods alt gerne ville se mig, på trods af, at jeg ikke var blondine alligevel. Det vi havde inde i mørkerummet, det var jo så specielt, og vi klikkede godt derinde. Så jeg blev selvfølgelig nødt til at gå op og give det en chance. Det er mærkeligt for mig at rent faktisk tale med Henrik i dagslys, og jeg blev sådan helt forfjamsket, og jeg synes ikke, jeg kunne kigge på ham, og hvis det ikke, jeg skulle gøre mig selv. Jeg håber selvfølgelig, at hun er frisk på at gå ud på en lille date, og må vi se, hvor det så bærer henad. Skal vi gå? Ja. Hvor tit er det lige, man møder en, man kan snakke så godt med, som jeg kan med Henrik. Så selvom han ikke umiddelbart er min type udseendsmæssigt, så kan det jo godt være, at kærlighed er blind. Se med i næste uge, hvor et cocktailparty i mørkerummet får konsekvenser. Jeg kyssede faktisk også med hende. Nå, går du ikke lidt Ja. Hun sagde, at hun havde haft en bedre date med mig. Jeg synes, det er et rigtig ubehageligt valg. Jeg skammede mig sådan. Det må jeg indrømme. Det var lidt ubehageligt, det her. Jeg bliver helt ked af det.